I uge 41 har vi som erhvervspraktikanter været på DK4. Det har været meget lærerigt og meget, meget spændende, og vi har endelig fået øjnene op for, hvad det egentlig er, vi vil lave, når vi bliver store. Torsdag var vi ude på en OB-produktion sammen med en masse fra DK4, hvor vi var ude og filme en basketballkamp i Farum. Og fredag var vi i studiet med Johannes Møllehave. Det, som vi har lavet de sidste par dage her, er det, som DK4 som regel laver. Og her i vores film vil vi så vise, hvad DK4 laver nu, og hvad vi gerne vil tilføje til DK4. I know you're somewhere out there, somewhere far away. I want you. Hvis vi skulle lave vores eget program på DK4, ville vi tage udgangspunkt på druk, stoffer og spiritusblister, for at fange flere unges opmærksomhed. It's rolling. I'm sorry, Charlie Murphy. I was having too much fun. This is #1 champion sound. Yeah, Estelle, we about to... DK4 er en speciel arbejdsplads, og DK4 er en rigtig god arbejdsplads. Men den er speciel på den måde, at man har meget frie forhold, og dermed har man også et stort ansvar, men man kan heller ikke altid regne med, at det foregår måske lige som man havde forventet, og som det vil gøre på mange andre arbejdspladser, hvor man stort set ved, hvad der skal ske hver eneste dag. Her er rigtig mange muligheder, her er rigtig mange udfordringer, og derfor er de mennesker, der arbejder her også lidt specielle. Men de er lidt specielle på den gode måde, fordi hvis de ikke kan lide at arbejde under de forhold, der er her, så er de lynhurtigt væk igen. Og de, der er her så nu, det er folk, der er fulde af gode idéer, og som tager hensyn til andre, og som er med til at finde på nye projekter hele tiden, og få dem udviklet, og få det vist på fjernsyn. Like we always do with this time, I go for mine, I get to shine. Now throw your hands